Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Den her video, den er sponsoreret og betalt af Naked, fordi at det er blevet den tid på måneden. Jeg har i hvert fald fået bestilt en masse ting, men det her kommer ikke til kun at være et fashion haul, det kommer til at være sådan lidt en hyggevideo. Så bare forestil jer, at vi to vi sidder hjemme på mit værelse og snakker, og jeg viser dig noget tøj. Det bliver sådan en rigtig hygge veninde video. Jeg har bedt jer på Instagram om at stille nogle spørgsmål, og så vil jeg sådan løbende tage nogle spørgsmål og løbende sådan unboxe og prøve tøjet på. Men i hvert fald, den her pakke, den er så stor. Jeg tror aldrig, jeg har fået så stor en pakke fra Naked. Den er kæmpe, og den er mega tung. Jeg glæder mig super meget til at åbne den. Jeg kan huske, da jeg var inde og sådan bestille tingene, så var der bare sygt mange mega nice ting. Altså du ved, de får virkelig mange nyheder, og det var bare den her gang, hvor det bare sådan, jeg kunne næsten ikke vælge, for det var så meget, der var mega fedt. Men det der er ved den her gang, det er også, at jeg har prøvet at bestille sådan nogle lidt anderledes ting. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg har bestilt en kjole, hvor jeg tænkte, okay, den der, den kan jeg ikke komme i, fordi at jeg er ikke sådan totalt mega slank. Men så tænkte jeg, okay, måske passer den mig sådan for godt alligevel, så kan jeg lige så godt prøve. Så det er også lidt en challenge på en måde. Så har jeg som sagt også en rabatkode, som I kan gå ind og bruge på Nakeds hjemmeside. Dog skal lige siges, at den ikke virker på varer, der allerede er nedsat. Men I kan i hvert fald få 15% på alt det, der ikke er, hvis I vil ind og shoppe lidt i den her måned. Min rabatkode, den er egentlig gyldig fra i dag, når videoen kommer ud over en uge frem. Så jeg har masser af tid til lige at searche rundt på hjemmesiden. Nå, men jeg har i hvert fald ikke kigget på mine de her endnu. Jeg lagde sådan en her op, men jeg synes lige, vi starter ud med et spørgsmål, og så synes jeg egentlig bare, vi skal unbox den her. Okay. Der er et spørgsmål her, der lyder: starter du på YouTube på fuld tid, når du er færdig med gymnasiet? Og som mange af jer måske ved, så går jeg i 3.G lige nu, og det er pissehårdt ved siden af YouTube og Instagram, fordi at jeg føler allerede, at jeg er fuldtid sådan ved siden af skolen. Jeg arbejder i hvert fald cirka hver dag efter skole. Du ved, sådan jeg føler næsten aldrig rigtig, jeg er fri. Og ja, det kan mine venner nok også skrive under på. Men ja, altså potentielt så går jeg egentlig fuldtid efter gymnasiet, og jeg glæder mig helt vildt sindssygt meget, fordi at jeg kan bare komme til at lave en masse content til jer og virkelig op mit game, og sådan, så er det 100% det, jeg tænker på. Altså lige nu for eksempel, når jeg sidder og filmer det her. Det skal op i morgen, by the way. Og der er også sådan en lidt, ikke en aflevering med elevtimer, men det er ligesom noget, der skal afleveres i mit fag afsætning til i morgen. Så det sidder jeg også hele tiden her i baghovedet med. Fuck, det skal jeg også lige i gang med. Så ja, der er lidt, det er, jeg kan godt sige til jer, at det er lidt wow. Men ja, svaret er, ja, jeg går på fuldtid på YouTube efter gym, og så får I bare at se altså, en masse fra mig, og det lover jeg jer virkelig, så det skal I bare glæde jer til. Jeg vil også prøve at lave mange flere YouTube-videoer, fordi at det gik egentlig også bare op for mig, sådan, det er jo det her, jeg gerne vil, altså sådan. Men jeg kan sige, at den eneste grund til, at jeg ikke har været sådan særlig aktiv på YouTube, det er faktisk fordi, at skolen har fyldt helt ekstremt meget. Men snart sker der også noget helt vildt stort, som også gør, at jeg kommer til at kunne lave mange flere videoer. Så det glæder mig til. Men det siger jeg ikke endnu. Men hvis I ser videoen færdig, så siger jeg lidt om det. Nå, men jeg synes egentlig bare, at vi lige skal hente en saks, og så kan jeg prøve at få åbnet den her. Altså, jeg har faktisk aldrig prøvet, hvor at Naked, de sendte mig en sådan en her pakke. Men jeg tror også, det er fordi, at jeg har bestilt nogle støvler. Altså, jeg har virkelig, jeg har bestilt nogle syge ting, hvor jeg sådan, nogle af tingene, det er bare sådan, du ved, normale ting. Men andre ting, det er sådan der, jeg vil ikke normalt bestille det her. Det er sådan, det bliver lidt sjovt, sådan at jeg skal virkelig sådan lige se, om det sådan er noget. Oh my god. Jeg har også bestilt vintersko. Og de var bare udsolgt sidste vinter, jeg kan bare huske, hvor nederen jeg var over det. Men de er kommet tilbage. Så skal vi starte ud hårdt og kontant. Fordi at jeg ser lige det øverste, det er den her kjole. Og det var den her kjole, hvor jeg tænkte sådan der, okay, det kan jeg ikke. Men nu synes jeg faktisk, at vi skal prøve den på. Og så kan vi se, om man bare nogle gange tager fejl af, hvad man kan bære og hvad man ikke kan bære. Men det er i hvert fald sådan en, hvad kalder man det, en cocktailkjole. Ej, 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 jeg ved ikke, om det er. No. Men jeg har den i hvert fald i en størrelse 36, aka en small. Jeg ved ikke, om jeg skal style med de der. Det ligner slet ikke mig at bestille sådan noget her, men jeg elsker det. Så kan jeg nemlig prøve at tage kjolen på og de her. Og så kan vi se, om vi rent faktisk kan noget. Hey. Jeg ville nok aldrig tage det her på. Det må jeg aldrig indrømme. Men jeg tror da, det ville kunne se virkelig flot ud på alle mulige. Du ved, jeg føler ikke, at det er mig, det her. Men nu er det jo prøvet. Fordi hende der modellen derinde, hun så virkelig flot ud med det. Men altså,
Så ja, de her boots, dem har jeg. Altså, de er virkelig nice, faktisk. Måske bare med noget andet, fordi jeg føler ikke, kjolen er mig. Selvom den er virkelig flot, men jeg føler bare ikke sådan, at det er mig. Men de her støvler, dem har jeg i en 40. Men de er også lidt for store til mig, så hvis I gerne vil bestille dem, så bestil dem i en størrelse mindre, end hvad I plejer. Men jeg ligner da sådan en rigtig cocktail girl. Så er der en, der spørger, eller det var bare lige det, jeg så. Hvad synes du om feminisme, og vil du kalde dig selv for en feminist? Og jeg synes, at det her det er sådan et virkelig sådan... Altså, jeg føler bare måske lidt, at den måde, det sådan er kommet frem på i medierne, er sådan noget, we hate men. Og det er det slet ikke. Og ja, jeg er totalt feminist. Altså, det er jeg. Og nu vil jeg bare lige sige disclaimer. Feminisme, det går ind for, at alle er lige uanset køn, race, etnicitet eller whatever. Det er det, feminisme er. Det er det hovedfokuspunktet på feminisme er. Det er ikke kvinder over mænd. Det er kvinder er lige med mænd. Og så bare generelt alt er lige med hinanden. Fordi at der er ikke nogen, der er bedre end nogen andre på grund af hudfarve, etnicitet, religion, køn, whatever. Så ja, 100% jeg er feminist. Alle burde være feminister. Det er bare blevet sådan et ord, hvor man er sådan, jeg føler, at det er sådan lidt ligesom ordet influencer, det føler jeg også er blevet ødelagt. Jeg føler, det er et ord, der er blevet ødelagt af folk, der ikke har en dut at sige. Så ja, det er ligesom lidt blevet sådan et skældsord på en eller anden måde. Det er lidt ærgerligt, fordi det er slet ikke det, det er. Plus, der er rigtig mange, der har en forvrænget sådan idé om, hvad det er. Jeg kan huske, i første gang, så skulle vi skrive en tale om et emne, og jeg valgte så emnet køn og seksualitet, hvor jeg skrev en tale, hvor jeg forklarede sådan feminisme og bare sådan, ja, hold en god tale. Og der var rigtig mange sådan drengene fra min klasse, der var sådan der, at de syntes, det var en virkelig god tale, og det sådan, tingene gik sådan op for dem. Sådan, de gik virkelig op for dem, hvad feminisme rigtigt var. Fordi i sidste ende, så anede de faktisk ikke en skid om emnet. Og så vandt jeg talen i min klasse. Så skulle jeg fremlægge den for alle klasserne, så det var lidt Så ja, jeg synes, vi skal hive noget andet op hernede fra. Og se, om vi kan sammensætte et sådan outfit igen. Okay, men jeg kan i hvert fald lige hive noget op af her, som jeg i hvert fald ved har relevans. Og det er de her vintersko, fordi... Jeg synes, det er nogle fede vintersko. Jeg har det altid sådan, jeg vil gerne gå med sneakers, men vi kender alle sammen Danmark, og når det bliver virkelig koldt, så ved man også bare, wow, jeg kunne godt noget med sådan noget for varme indeni. Det har de her faktisk. Så det er sådan nogle varme sko. Plus, jeg synes, de ser sygt nice ud, fordi den er sådan helt flad her, og så er den bare sådan lidt cool i det. Altså, det er sådan fede sko at gå rundt med. Og så kan I se, der for indeni. Men noget af det, som jeg så Naked, de havde fået noget af, det var sådan noget her oversized jakkesæt. Og jeg har både i den her farve og sådan en lidt lysere farve. Så jeg tænker måske bare lige, at jeg vil prøve det her lysesæt. Det er lige mig. Wow, jeg elsker det her sæt. For det første så passer bukserne bare helt perfekt. Og så har jeg parret med de her hvide Birkenstocks, som man faktisk også kan få ind på Naked's hjemmeside, og dem har jeg i størrelse 40. Ej, prøv lige at se, hvor nice det ser ud. Ej, det er virkelig meget sådan, når jeg går hjemme og arbejder. I wish. Men ej, jeg synes virkelig, det er lidt fedt. Ej, det ser sygt nice ud, det her. Det kan jeg også virkelig godt lide. Jeg vil selvfølgelig linke det hele i beskrivelseboksen, så I altid kan hoppe dernede, hvis I synes, at der er noget, der ser godt ud, eller I også vil have det samme. Men det her er da pisse fedt, altså. Ej, det synes jeg i hvert fald var mega fedt. Altså, jeg synes virkelig, det så sejt ud. Så er der en, der spørger ind til mit hår. Og jeg har faktisk fået virkelig mange spørgsmål på mit hår, så jeg synes bare, jeg vil bare lige sådan snakke generelt om det. Ja, sådan, jeg har haft sådan meget forskellige længder i løbet af sådan mit liv. Men hvis vi bare lige sådan tager fra sådan gymnasiet af, så i første G, så havde jeg virkelig langt hår, og det var bare min naturlige hårfarve. Og det var bare sådan langt og kedeligt. Der var ikke rigtig gjort noget ved det. Det var bare fordi, jeg ikke havde klippet det i sådan flere år. Men det resulterede også i, at det var virkelig sådan slidt og sådan ikke sådan så fyldigt-agtigt, som det godt kan være. Så i slutningen af 1. G og sådan sommeren op til sådan 2. G, der fik jeg klippet det sådan lidt kortere. Altså jeg fik klippet alt det slidte af og sådan lidt op i nogle etager. Og det elskede jeg. Også fordi det var lige i den sådan periode, hvor at det var sommer, så mit hår det bliver virkelig sådan meget lysnet. Og det bliver sommer, det bliver sådan næsten helt lyst, ikke? Det her er farvet, men for eksempel i sommer, nu kan man for eksempel godt se mine udgroninger, ikke? Men det kunne man ikke i sommer, fordi min sådan hårfarve bliver sådan her om sommeren. Og det kunne jeg virkelig godt lide. Men så ved jeg ikke, jeg synes bare, at måske der skulle ske noget nyt eller et eller andet. Så præcis for et år siden, sådan, det var i starten af november, tror jeg, så fik jeg det så klippet sådan page-agtigt, jeg ved ikke, om I kan huske det. Og jeg fik også sådan pandehår, sådan noget
her. Hvilket også faktisk var fucking nice. Og det fik jeg så klippet der. Og det er egentlig det, jeg har haft lige siden. Men jeg ved ikke, hvorfor mit hår ikke vokser særlig langt. Eller jo, det er måske vokset lidt der 12 cm. Jeg har i hvert fald også fået klippet spidser 2 gange siden det. Så jeg tror, det vokser meget normalt. Og ja, jeg har fået det farvet over 2 omgange. Og det, som jeg sagde til min frisør, det var bare sådan, jeg ville gerne have sådan en meget blond, kold tone. Altså ikke grå, men... Det er bare sådan en kold, blond farve-agtig. Men jeg er faktisk lidt træt af det. Altså, jeg overvejer snart at gå til frisøren igen. For det første, så vil jeg gerne have længere hår. Fordi at, når jeg ser billeder fra, da jeg havde lidt længere hår, så var jeg bare sådan, ej, hvor var jeg pæn. Plus, ja, jeg føler bare sådan, at jeg har hele tiden de der udgroninger og sådan noget. Så jeg vil gerne have det farvet til en lidt mere sådan naturlig, blond farve. Nu skal vi prøve det andet suit set. Og det er den her brune farve. Det her set, det var en 38, men det her, det er så en 36. Fordi jeg vil godt se sådan, hvordan at 36 også ser ud. Det her, det er jo sådan en lys beige, og det her, det er jo sådan en lidt camo-brunlig. Og jeg har igen bare parret det med de her Birkenstock-sandaler, for jeg synes, det ser sygt nice ud. Det, der ligesom er forskellen på størrelserne, det er, at bukserne, de sidder... Jeg vidste faktisk ikke, at jeg kunne passe en smule, men det kan jeg åbenbart. Men de sidder lidt strammere, de her. Og de er jo også flotte, sådan bare... Hvis ikke man har den her blazer på. Det er virkelig nice, det her. Man kan bruge den til rigtig meget, altså. Og jeg tænker, at jeg lige vil prøve at tage sådan... den bluse, jeg havde på sådan der i dag. Hvad skal jeg lige se sådan bukserne uden den her blazer? Det er ikke nødvendigvis et sæt, men man kan også bruge sådan overdelene hver for sig. Ej, det ser jo også sygt nice ud. Virkelig fede bukser. Altså, jeg synes i hvert fald, at de sidder virkelig godt. Det er måske mit outfit i morgen, det her. Og inden jeg får mange spørgsmål, så er den her, den er fra H&M, og det er deres cashmere et eller andet. Den er i hvert fald virkelig lækker. Det ser altså også nice ud. Der er også en, der spørger, hvad slash hvem jeg bliver inspireret af. Og jeg vil sige, at det sådan er meget forskelligt. Fordi at selvfølgelig så følger jeg nogle nice personer på Instagram og sådan noget der. Men jeg vil egentlig ikke så meget sige, at det sådan er det. Jeg vil mere sige, at jeg bliver sådan inspireret af de mennesker, jeg ser sådan lidt i virkeligheden. Fordi nogle gange så kan jeg for eksempel se en på gaden og tænke, her, hvor kom så nice ud hende der. Og andre gange så ser jeg et fedt Instagram-billede. Altså, men inspiration, det var sådan meget bredt. Jeg ved det ikke helt. Jeg tror egentlig bare sådan lidt, også lidt, at jeg bliver inspireret af mig selv. På en eller anden måde, hvis man må sige det. Jeg tror egentlig bare sådan, at det med, at jeg er blevet ældre og sådan noget, der er jo også sådan... For eksempel, jeg kan godt nogle gange se nogle videoer, som jeg måske lavede for, det ved jeg ikke, 3 år siden, hvor jeg gik i 9. klasse, hvor jeg sådan, hvad er det, jeg havde på? Du ved sådan, men det synes jeg var fedt dengang, hvor jeg tænker sådan, i dag vil jeg aldrig gå med det der eller style, de der bukser med den overdel eller et eller andet. Altså, prøv at høre, jeg har bestilt sådan en... miniskirt, men du ved, det er også bare der, sådan, jeg ved ikke helt, hvorfor jeg gjorde det. Jeg kan ikke huske, hvad min tanke med det var. Men jeg tror måske, at jeg ville tage den her på, og så de lange støvler. Men så nu tænker jeg, ej, det vil jeg faktisk ikke helt. Altså, den er meget flot, den her, men altså, jeg har bare blege ben, og det er ved at være vinter, så jeg synes, det er lidt irrelevant at vise. Til gengæld, så nu prøver vi lige at lave et vinteroutfit her, ikke? Fordi at, hvis jeg nu beholder de her bukser her på nu, så vil jeg prøve at tage den her på. By the way, jeg skiftede lige ud med nogle sorte bukser. Naked har en masse af de her sådan helt normale sorte bukser, så for det første, så synes jeg, at den her er sygt nice. Fordi at den fitter virkelig godt. Fitter. Også fordi, at den, hvis I kan se det her, så er den sådan syet lidt ind, så den sådan automatisk kommer til at lidt ligne, sådan, man har taget ned i bukserne. Og det look kan jeg godt lide, altså i stedet for, hvis den bare hang sådan her, ikke? Og så skoene, og de er mega behagelige på. Altså, jeg kan allerede mærke, det er ikke sådan nogen, at jeg får 100 vabler i, og jeg først skal gå dem til. Og så kan jeg godt lide, at de ser sådan lidt chunky ud, fordi at de her snørebånd, de sådan, går sådan meget rundt om dem. Ej, jeg synes i hvert fald, at det her, det ser sygt nice ud. Jeg vil lige prøve at tage den her vinterjakke på. Nå jo, så skal det også lige siges, at den her, den har jeg i en størrelse small. Så det er bare lige lidt selvbrun op armene, så kører vi. Og skoene har jeg i en størrelse 40, og de passer mig perfekt. Der er plads til store varme sukker. Den her jakke, den har jeg i en størrelse 38. Det er bare sådan en varm, stor coat. Nu prøver jeg lige at tage mit rundt om. Og så er man bare totalt klar til skole. Og det ser sygt fedt ud, det her. Den er også bare rar og stor, den her. Jeg har lige puttet min softbox her bagved, fordi det er allerede blevet mørkt. Så ved man bare, at det er blevet sent på efteråret. I hvert fald, skal vi lige tage nogle sidste spørgsmål? Det synes jeg. Der er en, der har spurgt, om jeg gjorde andet end at tage piller for at stoppe min akne. Og jeg får faktisk virkelig
virkelig mange spørgsmål på akne. Og jeg tror nærmest, der er nogen, der skriver til mig hver dag angående akne. Og jeg har døjet med rigtig, rigtig slem akne. Jeg har faktisk lavet en hel video om det, så den kan I gå ind og se. Det, som jeg egentlig gjorde, det var, at jeg kom på pillerne, der hedder isotretinoin. Rigtig lært at sige ordet, fordi at jeg har sagt det så mange gange. Men ellers så gjorde jeg faktisk ikke så meget. Og der er rigtig mange, der skriver til mig sådan, hjælp Louise, jeg er lige kommet på isotretinoin, men min hud er blevet meget værre. Jeg ved ikke, jeg forstår ikke, hvorfor jeres hudlæge ikke allerede forklarer jeg det. Men de første par måneder, hvor jeg er på pillerne, så vil størstedelen mærke, at deres hud går amok. Men det vilde her er bare, at den udrenser, så den får alt ud, sådan så du kan få en flot hud. Det er det, der sker. Så ja, jeg håber, at I måske kunne lide min lille hyggevideo, og I ja, fik svar på nogle spørgsmål. Så vil alt selvfølgelig også lige stå i beskrivelseboksen, samt alle links af det tøj, jeg har vist jer, vil også være nede i beskrivelseboksen. Så ja, jeg håber egentlig bare, at I kunne lide den her video, og I nød den, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer, for dem kommer der mange af. Hej hej!